størrelser, ikke? Der er den størrelse, der er den størrelse. Hej, jeg hedder Bertram, og jeg studerer på andet semester. Jeg kan ret godt lide at arbejde problemløsningsorienteret og med matematiske metoder, og det er også derfor, jeg valgte at læse på studiet her. På studiet der kombinerer vi analytiske undersøgelser og programmering med viden inden for erhvervsøkonomi og ledelse. Jeg synes, det her samspil er ret relevant i forhold til den verden, vi ligesom lever i dag. Det er også derfor, vi kan man sige, kan arbejde ret virkelighedsnært på studiet. Vi har blandet flere forskellige cases med virkelige virksomheder og meget virkelighedsnære problemstillinger i det daglige. Hej, jeg hedder Anna. Jeg er 23 år gammel, og jeg læser på 4. semester. Inden jeg startede her på uddannelsen, så troede jeg faktisk, at jeg skulle læse noget humanistisk. Men så fandt jeg ud af, at den her uddannelse det er det perfekte samspil mellem matematikken og samfundsvidenskaben. På DTU kan det være hårdt at være studerende nogle gange, og fagligheden den er virkelig høj. Til gengæld har vi en kultur, hvor alle hjælper hinanden og løfter i flok, og det er aldrig pinligt at spørge om hjælp. Hej, mit navn er Tobias Jørgensen, og jeg læser på 6. semester. Jeg var selv meget i tvivl, at jeg skulle vælge uddannelse første gang, og alle verdens uddannelser på CBS, KU og ITU var oppe at vende for mig, da jeg har en bred interesse for samfundet. Og den interesse jeg så får lov at tilfredsstille her på den her uddannelse, da vi både bliver introduceret for alverdens programmeringsfærdigheder, forretningsforståelse, teoretisk ballast, og ja, så den er helt særlig problemknuser tankegang, som kendetegner DTU. I dag der har vi matematisk statistik, og vi sidder her til grupperegning. Grupperegning er en ret fed måde at komme godt i en stof på, fordi man sidder sammen med sine studiekammerater, og hjælper hinanden igennem det, så alle ligesom får en god forståelse for det, man sidder og lærer. På DTU så er der en masse mulighed for at dyrke fællesskabet. Vi har et virkelig langt og godt introforløb, hvor man lærer hinanden godt at kende, og så har vi fredagsbarer og en masse forskellige udvalg, hvor man kan melde sig og lære andre folk at kende. Man kan præge uddannelse i mange retninger, og for mit eget vedkommende, så synes jeg, det er enormt interessant at sætte eksperters evner i spil, således at beslutningstagere kan tage velfunderede beslutninger frem for at handle på synsninger. Og på den måde kan man sige, at uddannelsen kan gøre en i stand til at bygge bro mellem eksperter og beslutningstagere. Det gode ved vores linje, det er, at vi er en meget lille årgang, der starter. Og derfor så kan det godt føles lidt som en gymnasieklasse, hvor alle kender hinanden og har det godt sammen.